Hej alle sammen, og velkommen til den her filmanmeldelse om Alice in Wonderland, lavet af Tim Burton i 2010. Det her, det er min ærlige anmeldelse om den her film, så lad os bare begynde. Så den her Alice in Wonderland fra 2010 er faktisk en efterfølgende af tegnefilmen fra 1950'erne, og den fra 2010, den foregår kun 13 år efter den fra 1950'erne. Så det den her film egentlig mest går ud på, det er, at hende her Alice, hun ufrivilligt skal giftes med den her mand her. Men så er det, at hun ser den her kanin, som er der. Og så er det, at hun så følger efter kaninen og falder ned i det her hul her, som ender så ud i Eventyrland. Men siden sidst Alice var der, er der startet en krig imod den røde onde dronning og den gode hvide dronning og deres hær, og er i krig, fordi at siden Alice ikke var der, så er alt bare gået helt mørkt. Så en ting, der er lidt interessant med den her film, det er, at den er den anden film, som bruger rigtig meget CGI, altså sådan rigtig meget redigering til filmen, du ved, så alting er falsk. Det er helt op på computer, og det er så den anden film efter Avatar. Men i den her film ser det dog ikke så godt ud. Der er dog en ting, som jeg synes var lidt træls, som ikke, altså sådan, selvfølgelig er det der computer CGI også lidt irriterende, at det ikke er så godt, men jeg kan godt leve med det. Men en ting, som jeg ikke synes var særlig godt, det var skuespillerne. Der var kun en, og det var Johnny Depp, som spillede The Mad Hatter, eller Den Gale Hatter, eller hvad det hedder. Men det er for eksempel hende, der spiller Alice, altså Mia Wasikowska. Hun havde ikke sådan rigtig, hun viste ikke så mange følelser, hun var bare sådan mere sådan. Og jeg synes godt, hun kunne have vist lidt mere sådan, ja, hun kunne godt have, du ved, levet lidt mere ind i rollen. For jeg synes, at hun var lidt ligesom, hvis man ikke har puttet nok saft ind i noget vand, når man laver saftevand, hvis det giver mening. Så det her med det her CGI, altså computerredigering, hvor alting er sat sammen, det er, at det kan godt se lidt mærkeligt ud, når en af skuespillerne, som står foran en green screen, skal snakke med en, som har lavet det her CGI her. Og det kan godt se lidt fjollet ud. Her er et lille klip. Hey! Oh dear. And what is this? It's a who, Majesty. This is, From Umbridge. What happened to your clothes? I outgrew them. I've been growing an awful lot lately. I tower over everyone in Umbridge. They laugh at me. So I've come to you, hoping you might understand what it's like. My dear girl, anyone with a head that large is welcome in my court. Someone find us some clothes. Use the curtains if you must, but clothe this enormous girl. Men i min mening, så føler jeg ikke rigtig, at den her film rigtig har noget potentiale. Altså, jeg tænker mest, at de faktisk lavede den for pengenes skyld, Disney, ligesom de jo typisk gør. Altså, det der med, Disney har jo rigtig mange penge, og så er det, at de prøver jo ligesom at efterfølge Avatar med deres store 3D-film. Men det ligner, altså, jeg tror, at de ikke brugte særlig, altså, de rusher lidt alt det med 3D-effekterne og sådan noget. Og jeg tror egentlig bare, at de lavede den for penge, som Disney nu typisk gør, altså. Men ellers så er karaktererne rigtig gode i den her film. Der er The Mad Hatter og alt muligt. Men jeg vil faktisk nok sige, at film er rigtig god til børn og sådan små børn. Og så sammen med, du ved, familien, når det skal ud og se en film, som det er en rigtig god familiefilm at se sammen. Og jeg tror sagtens, man kan få et bånd til mange af karaktererne, for eksempel som The Mad Hatter. Han, altså Johnny Depp, han spiller The Mad Hatter rigtig godt. Så ja, jeg synes, at man kan godt få et bånd til nogle af karaktererne. Så
Hvad vil jeg give den her film fra 1 til 5 stjerner? Så vil jeg nok give den 2,5 stjerne. Den er fin nok. Altså, jeg kan sagtens se den igen uden noget problem. Jeg laver mig bare ikke rigtig ind i filmen, ligesom jeg gør ved alle andre klassiske Disney-film. Den her, den var anderledes. Jeg blev ret forvirret. Jeg var nødt til at lave noget research for at lave den her, fordi at da jeg så film, så kunne jeg ikke rigtig forstå, hvad der skete i den. Men ja. Hvis du godt kan lide mystiske film og rigtig, rigtig meget fantasy, sådan noget som Tim Burton normalt laver, så synes jeg, at du burde se filmen Alice in Wonderland fra 2010. Tak fordi I så med på min filmanmeldelse til Alice in Wonderland.